Ungdomsområdet i Munkebo har barslet med et nyt tiltag, som de kalder det rullende værested. Vi har været på besøg for at høre, hvad det går på. Roman, et nyt tiltag fra ungdomsområdet er noget, der hedder det rullende værested. Hvad er formålet med det? Ja, formålet med at lave et rullende værested i Munkebo, det er jo at forsøge at få ungdomsområdet at komme ud og få fat i de unge mennesker ude i områderne. Vi har vores klubvirksomhed og vores ungdomsskole her i området, men det er jo ikke alle, som benytter sig af det. Derfor så vil vi meget gerne ud og have fat i de unge mennesker derude, hvor de bor, sammen med foreningerne og sammen med aktive forældre. Det er sådan set det overordnede formål. Så på sigt så er der selvfølgelig også et formål med at, et kriminalpræventivt formål ved at tage rundt i områderne og styrke netværkene for de unge mennesker, så at de har en mulighed for at henvende sig nogle steder, hvis det er, at de synes, at der er et eller andet, der lige trænger til at blive snakket om. Derfor forsøger vi at få foreningerne med i det her rullende værested som en aktiv del af det. Det er sådan set det overordnede formål for det rullende værested. Frans, hvad er så det rullende værested? Det rullende værested, det er jo en ramme, som vi skaber nu her. Det er en bus. Det er jo lidt halvtager, lidt læge, og så er det en del sportrekvisitter, vi tager med ud. Og når vi tager ud, så er det klubben, der tager med ud med nogle af dens medarbejdere. Det er også ungdomsskolen, der tager med ud, sådan at kommer der nogle unge mennesker og siger, at vi har den og den interesse, så kan vi også etablere et ungdomsskolehold. Og så er det min rolle som fritidskonsulent, der tager med ud, sådan at vi også kan pleje netværksarbejde. Kontakterne til foreninger, kontakter til de her engagerede voksne, som Roman var inde på. Roman, hvad er så det videre sigte med det rullende værested? Det videre sigte med det rullende værested, det er at forsøge at engagere foreningsfolk og andre aktive forældre til direkte arbejde med børn og unge. Så det ikke kun bliver et spørgsmål om, at ungdomsområdet laver et stykke arbejde, men også, at de aktive forældre og foreningsfolk kommer på banen. Og der har vi sådan på sigt planer om at gå sammen om et efterårsferiearrangement sammen med foreningsfolkene, så vi kan lave et bredt tiltag over for de unge mennesker i ferien der. Udover det, så har vi planer om at lave en festuge i Munkebo, sammen med foreningsfolk også, som også skal være med til at styrke det der netværk af voksne, engagerede mennesker i Munkebo. Udover det, så har vi jo vores tilbagevendende natarrangement, som har kørt de sidste mange år, og som så også bliver styrket på den her måde igennem det rullende værested. Og det her natarrangement, hvor vi nu kører det femte i rækken her den 3. maj, Cirkus gennem tiderne, det er jo ligesom det, der har været basen for initiativet omkring bussen og det at få foreningerne på banen, fordi vi der oplever mange engagerede voksne, 4 stykker i alt, der træder op til sådan en aften, og vi oplever et godt samarbejde med de folk, og det vil vi også godt rykke med ud i folks baghaver, sådan i overført betydning, sådan det kommer tæt på det enkelte voksne, men det også kommer tæt på det enkelte barn, sådan det netværk kan være med til at formidle kontakten til foreningerne på sigt. Nu skulle vi måske lige nævne igen, hvornår var det nu, det var? 3. maj 20-24 nede i Munkebo Idrætscenter. Frans, så er der lige det med finansieringen. Hvordan klarer I det? Jamen altså, udgangspunktet er jo, at vi må starte lidt selv, og det har vi jo gjort så sidste år ved at investere i den her bus, som er den nye ramme. Men så for at få indrettet den, jamen, så har vi været ude og søge lidt penge, og der har det kriminalpræventive råd bakket op med 19.000 kroner. Og det er vi selvfølgelig meget glade ved, og udover det, så har Lokal- og Anlægsfonden gået ind og støttet med 50.800 til indretning til at lave det til et værsted, altså omform bussen fra et 4-hjulet køretøj til at være en ramme, der kan rumme de her klub, ungdomsskole og fritidskonsulentrolle, og egentlig være et værsted ude på de grønne områder. Og jeg synes da også lige, vi skal sige, at det er 4 steder, vi kommer i kommunen. Det er på Svitshavskolen, hvor vi åbner op den 7. maj med pomp og pragt og taler, jeg ved ikke hvad, kl. 19. Og ellers er det så Højvangen-Kildegårdsvej, legepladsen deroppe, eller tidligere sportsplads. Det er Dræby, vi kommer ud til, et smut, og så er det ellers Kælkebakken derovre ved Hybenvinget. Det er de 4 områder, vi har udset os i år, og pejler os ind på dem i samarbejde med skolerne. Roman, har du noget at tilføje? Nej, ikke andet. Vi satser meget på det her projekt, at det skal blive en succes, og vi håber, at selvfølgelig børn og unge dukker op, når vi nu er ude i området, men ikke mindst foreningsfolkene og aktive forældre, at de kommer ned forbi og ser, hvad der sker, og prøver at stikke en finger i jorden i forhold til os, men også i forhold til de unge mennesker, så vi sammen kan skabe en god ramme for de unge mennesker. Jamen, så vil jeg da sige held og lykke til jer, begge to. Jo, tak. Jo, tak. Siger.